Velkommen til travbanen. Vi åbner en ny træningslokation. Kom med indenfor. Nu var det lidt mørkt, ikke? Men der kommer lys. Vi skal den her vej. Er du klar? Tada! Hvad skal der ske nu, Louise? Her skal være loungen. Der kommer sådan en halvvæg op. Vi kører en stor bænk her, så man har den smukke udsigt. Et lille tekøkken. Noget god kaffe. Vi flytter indgangsdøren. Og vi har jo fokus på loungen og god kaffe, alt det her, fordi at vi gerne vil have fokus på fællesskabet, så der er plads til at hygge både før og efter træning. Check. Og prøv med at filme dig, hvis du nu går ned og forklarer lidt, hvad der skal ske hernede. Alright. Hvad skal der ske her? Jamen, her der forestiller vi os, at vi går ud igennem loungen, og så vil der være et område, som vil være til personlig træning, eller et mindre hold. Og hvis man går længere ned, så er der vores store holdsal, hvis man kan kalde det, hvor vi kører vores holdkoncepter. Det vil også være muligt, at man i weekenden åbner op, så vi bruger hele rummets størrelse til at køre nogle store weekendshold, hvilket kunne være mega fedt. Vi kommer til at have en masse racks langs væggen og en masse fedt udstyr. Så vi glæder os til at skulle i gang. Ja, så vi glæder os jo bare. Det bliver fedt. Det bliver mega fedt. Jeg tænker at lave en video til, når vi lige er noget lidt længere. Håndværkerne er startet. Det bliver så godt. Det er mig, der er håndværkerne.